Hvad er dit bedste tip til manden, der ikke ved, at han skal give sin kone i julegave? Her i Føtex har vi masser af gode tilbud, som man kan hente i sidste øjeblik, og vi har masser af dem. Vi har masser af cremer, og vi har masser af dufte og farver. Og en af de ting, som jeg vil anbefale, kan være en Gucci Babu til sidste øjeblik. En lækker duft til kun 3,99. Og har du også en idé til, hvad konen så kan give sin mand? Det kan du tro. Til manden, der har alt, der skal vi lige herover. Til manden, der har alt, har vi været os over i vores radio-tv-afdeling. Herover der har vi masser af dejlige, lækre gap-radioer, som man kan stå i sit køkken. For eksempel en Nordklang, som vi har her til 3,49. En lækker radio, som jeg selv har stående derhjemme i mit køkken. Glædelig jul.